Jeg så alle sammen, og velkommen til den her video. Det er en video for mig at filme. Ikke fordi jeg ikke kan lide det, men fordi at I kan se her. Jeg har opdateret min telefon, og så har den korrupt, så alt er blevet slettet. Og det er vildt irriterende. Jeg er så sur over det. I fatter det ikke. Men nu vil jeg tage jer imellem, hvad fanden snakker jeg om? Igennem, hvordan jeg klamrer op til at være en af de helt bedste case-clicker og personer, I kan finde. Det gør vi sådan her. Jeg gør Phoenix. Og han sidder stadig og se alle de her rewards, vi har. Så er vi ved at have lidt penge her. Vi skal åbne en masse souvenirs. Sådan starter jeg altid. Jeg åbner Nuke souvenirs. De er pænt OP at åbne. Nej, så det på. Vi har noget, dem her. Ej, Felix. Sådan. Nå. Så har vi noget her. For fanden. Så går vi herop og åbner lige sådan her. Hov. Så fik vi lige sådan noget shit her. Okay, jeg får lige en masse penge her. Felix, stop. Så får vi lige nogle penge her. Felix. Ja, kom her. Han føler sig meget ensom, når han ikke kan finde nogen af dem, der bor hjemme. Så føler han sig meget ensom, så begynder han at miave. Ja. Jeg tror godt, I kan høre ham. Han er sådan pænt sur lige nu. Så fik vi nogle penge. Felix? Nej, jeg tapper lige, mens jeg finder ham der. Hvor er du henne? Jeg kan ikke finde ham. Nå, det var også lige noget. Vi tapper videre, vi har lige fået noget mere her. Jeg skal lige have 10 euro her. Ej, så kommer der en video. Hvad skal der ske for det? Så kan vi lige tage noget drik mindst. Tapper videre. Så. Men jeg er pænt sur over, hvad der skete i dag. Pænt irriterende. Så det er rimelig nedere over. Men det skal jeg ikke stoppe fra at lave videoer. Men jeg har fundet ud af noget. Du kan gå herind og du går ind i en gamecenter. Fandt jeg først ud af, efter jeg havde kommet til at slette det. Så saver mit game. Jeg saver det. Og nu kan jeg så load det. Så hvis jeg taber en jackpot, hvor der er masser af mine items inde, så kan jeg så load mit inventory ind igen. Uden der sker noget. Så det er pænt dejligt. Nå. Så skal vi ned og have nogle kasser. Kasser. Det får vi lige nogle af. Der var du jo. Så kom han endelig. Så kom Batman. Ikke? Så går vi lige ned settings. Går vi helt tilbage. Ja. Nej, og ja. Sådan. Så. Se. Vi kan også tabe herover. På logoet. Det får vi også noget for. Men det er ikke lige, hvad vi gider lige nu. Hvad så, Felix?
Felix. Stop så. Ikke? Så fik vi ham endelig. Der var bedstmand jo. Ja, lig der. Så kan I ikke høre ham mere. Nu ligger han her og putter. Jeg er nemlig gået i seng. Så. Hey, klar en mission. Så har vi lige fået sådan en gratis her. Fedt, mand. 5 euro, mand. Easy peasy. Easy. Peasy. Fucking lemon squeezy. Nu har vi evig penge, mand. Jeg hader at klikke. Tag en evighed. Sådan. Men det værste var, at vi mistede min Tiger Tooth. Nå, nu åbner jeg i hvert fald nogle cases her. Hey, vi starter ud med at få et penge item. Eller ikke penge, et lille item. Det er fedt nok. Ui. Vi får jo bare lille ud af, mand. Det er jo bare godt. Ui. Og vi klarer lige endnu en mission. Det er det, vi går efter. Det er at klare så mange missioner som muligt. Nej, det er det ikke. Det er om at få evige monies. Så vi bare kan blive ved med at bruge. Og blive jackpot master. Ja. Det går da godt med penge her. Okay. Buy price. Not rating. Buy price. Se lige den her. Det tager kun 5 sekunder. Undskyld. Men jeg skal nyse. Og nu er han bare pisse til igen. Felix, nej. Nu løber han bare rundt i et univers med en handicappet idiot. Ja. Yeah. Prøv ham. Han lyder som en anden hest. Du fangede Felix. Nogle flere kasser. Dem kan vi godt lide at åbne. Felix. Men det her, det bliver lidt sådan en lang video. Med en PC til en kat. Og det er jeg ked af. Men jeg ved sgu ikke lige, hvad der sker for ham. Han er helt irriterende. Værsgo, nu kan du skride. Åbner lige de sidste 2 kasser her, og så stopper vi videoen. Ui! Fuck, hvor lækkert. Der er kniv. Rip. Nå. Tak fordi I så med, guys. Det blev en lidt lang episode her, men tak fordi I så med. Men jeg er meget ked af over, at jeg har mistet alle mine skins. Alle ting. Se det her sølle lille inventory her. Men indtil næste episode, der vil jeg arbejde lidt. Og så ses vi. Hej folkens.